Vi har anamorfoser. En anamorfose er en figur, eller et billede, eller en tegning, som når man breder den ud på et gulvet, og ser den fra et bestemt punkt, vil det sige, at tegningen rejser sig op. Dette bestemte punkt kaldes et øjepunkt eller et kamerapunkt. Vores kamerapunkt er cirka 3,5 meter højt oppe, og det vil sige, når vi ser den fra dette punkt, rejser vores stol, som vi har valgt at beskæftige os med. Vi har så lavet dette inde i GeoGebra, og vi kan se, at vi har vores kamerapunkt indtegnet herover, 3,5 meter op i luften og cirka 5 meter bag i stolen. For så at tegne den her anamorfose, der har vi tegnet et punkt igennem kameraet, og så hvert af stolens punkter. Vi kan så se, at vi har fundet en skæring hernede på planen, som er tegnet ind og er sat lige 0, som skal svare til gulvet. Så vi har fundet en skæring mellem den linje, der går fra kameraet igennem punktet her, og som så skærer planen hernede. Ud fra det har vi så fået tegnet den her lidt aflange stol, som er vores anamorfose. Hvis vi ikke havde GeoGebra til at gøre det, kunne man gøre det på Maple. Det starter man først ved at finde en parameterfremstilling. Vi har vores kamerapunkt K, og vi har et punkt B på stolen. For at finde parameterfremstillingen, skal man først finde retningsvektoren for punkterne. Og det gør man ved at sige kamerapunktet minus punkt B. Det giver os vores retningsvektor med nogle tal her, som vi har fundet ud af. Det tal, som er vores retningsvektor, kan man sætte ind i linjens parameterfremstilling. Det har vi så gjort nedenunder, og linjens parameterfremstilling lyder således, at den hedder x, y, z er lige med x0, y0, z0 plus t gange r1, r2 og r3. De tal har vi så sat ind i vores parameterfremstilling og valgt punkt B, punkt K, som vores kamera er, som det punkt, den går igennem. Ja, og herefter så vælger vi så at isolere for t, og for så at finde skæringen mellem plan og linje, som er det, vi gerne vil opnå. Så sætter vi så t ind i parameterfremstillingen, og så får vi så det her punkt, som så vil være skæringen inde på stolen. Hvis vi lige går ind og kigger, så vil det så være det, der svarer til det, der går igennem kameraet her, ned igennem punktet B, og så er det det punkt, vi har fundet frem til ved at finde skæringen mellem linje og plan. Og så har vi taget et billede af vores anamorfose. Helt til højre kan man se, hvordan at den forvrænger sig. Yeah. I midten kan vi se, når vi står 3,5 meter op, hvordan stolen så rejser sig. Så det sidste, helt til venstre, har Jasmin så prøvet at lægge sig på, men det ligner ikke, at stolen rejser sig så meget. Men man kan godt se forskellen mellem den forvrængede og der, når den har rejst sig. Og det er sådan, man finder anamorfoser. Ja, og det er vores flotte resultat. Ja.